Så er de kommet i de rigtige folder, tror jeg. Jeg håber det. Det tror jeg, det er. Jeg prøver det, for jeg gør det systematisk. Den der liste. Så nu skal de uploades. Så det er jo kompenskort, det er tomt nu. Så man skal lige uploade det 1000 gange. Man skal klikke 50 gange hver video. Så nu kom skåret tomt. Jeg er ved at oplade min mobil. Jeg har genstartet. Så nu skal de her uploades. Nu, og så skal vi så set lave det der video. Nogenlunde den der rækkefølge. Jeg kan ikke huske, hvilken rækkefølge det er. Så, men nu bruger jeg så lige midlertidigt. Jeg bruger midlertidigt det her papir nu. Fik så ikke brug for det her lige nu. Så skal vi have en toppen, så vil jeg sidde og klikke 1000 gange nu. Så der kan selvfølgelig også lige, det her skal også uploades. Men jeg venter lige til jeg er færdig. Går lige i gang med at uploade de der 20 videoer.